Blomster er en god ting. Men med snaps, vi får se. Goddag og velkommen til Blomsterværkstedet og Viskum Snaps. Blomsterne dem startede jeg med i 1981. Der var jeg på gartnerskole, Beder Gartnerskole nede ved Aarhus. Og så har jeg jo så arbejdet med dem hele tiden, lige siden der. Og de sidste 11 år har jeg så arbejdet med kryddersnapse. Jeg kan godt lide at arbejde med alle de ting, der findes ude i naturen. Og sætte dem i nogle flotte dekorationer, det synes jeg er fantastisk. Det har jeg jo så altid haft lyst til, og så er det jo klart, at man prøver på at lave det til sin levevej, og det prøver jeg så at gøre der i 1981. Jeg har været på kursus mange steder, både i Aarhus og i Nakskov. Og i Nakskov, der havde jeg en spændende oplevelse, for der var det en af Berings dygtige piger, som underviste. Og det er så mange år siden. Det var mens jeg gik på Beder Gartnerskole. Grunden til, at jeg bruger træpinde, det er simpelthen fordi, hvis jeg tog noget jern på det, så ville jeg ødelægge løget. Blomster leverer jeg til nogle golfrestauranter, Jarbæk Golf for eksempel. Jeg har også i en årrække leveret til Niels Bukkes Kro ude i Dollerup Bakker. Golfhotellet har også fra starten haft mine dekorationer. Og nu er buketten eller dekorationen jo sådan set færdig, og det er jo sådan en forsmag på jul. Så nu sætter vi den herover, og så er den klar ved siden af mine snapse, så den kan pynte, når folk kommer og skal vælge sig deres julesnaps. Og snapse, dem leverer jeg jo så også rundt til en hel masse forskellige kroer, hoteller og butikker, turistredaktioner rundt i det ganske land. Det er jo den lille stue, som jeg har lavet, der egentlig kunne være en stue fra 1950'erne. Og det er fordi, når vi har mange gæster, så er det rart at få dem fordelt lidt over hele værkstedet. Så derfor har vi lavet den lille stue, og den indeholder mange af de gamle ting, som var i gamle dage. Hvad skænker man snapsen i? Ja, det skal jo være i et rigtig godt snapseglas, og der har jeg jo fået lavet nogle rigtig gode snapseglas her. Og det er Grappa snapseglas, og de har jo den fordel, at de holder bouqueten hernede i bunden af glasset. Har en lille overflade, sådan at det er et rigtig godt glas til en snaps. Man har også mulighed for at varme snapsen en lille smule, ligesom man gør med en god whisky eller en cognac. Og det gør det faktisk bedre, når man får snapsen at drikke, fordi den har en meget bedre smag, når den er lidt tempereret. Den vil være optimal her i det her glas, det er helt sikkert, fordi der er jo både kvan og hyldeblomst og andre gode ting og sager. Hvad er kvan? Ja, kvan det er jo en nordisk urt, som Roald Amundsen han brugte, da han skulle til Nordpolen. Og han havde den med i sit medicinskab, for så vidste han, at han ikke fik mangelsygdommen beriberi. Den er jo fyldt med alle de her gode C-vitaminer, som vi alle sammen kan have godt af, også nu her, hvor vi får influenza-tid. Den gror op på min mark. En høj plante, som jeg synes, du skal med op og se. Så er der nogle spændende ting i min have, og en af dem, det er misteltenen, som er lige her på træet. Og den er der jo en speciel årsag. Det er jo en plante, som hedder Viskum album på latin, og Viskum det er jo den by, hvor I er i lige nu, og hvor min snaps den bliver lavet, og derfor har jeg jo opkaldt min snaps efter Viskum. Så bevæger jeg mig herover til en anden sjov plante, og det er jo en, der ser lidt vissen ud på det her tidspunkt af året. Den har ellers nogle rigtig flotte grønne frøstande. Det er en spansk kørvel, eller en sød skærm, som man kalder den. Og hernede har jeg da stadigvæk lidt grønt, og de grønne blade her, de kan bruges til snaps. De smager og dufter af lakrids, og giver en gevaldig god smag til snapsen. Og når folk kommer langvejs fra, og de behøver faktisk ikke komme så langt fra, de kommer bare fra Viborg, så er de altid beværtet med en kop kaffe eller en kop te, og så får de et stykke chokolade, hvis de har lyst. Og så selvfølgelig nogle smagsprøver på de snapser, som jeg fremstiller, og det er ganske gratis. Haps, haps, haps. Nu skal vi satme have en snaps. Skål. Skål. Tak fordi du måtte komme. Det var så lidt. Det var en glæde og en fornøjelse. Så jeg håber, det bliver et godt resultat. Vi kommer igen. I er velkommen.